Jeg har seriøst ikke ordene til at beskrive, hvor sindssygt glad jeg er for at kunne bringe jer den her video i dag. Som I kan se her, så har vi altså endnu mere kongerne af Premier League liggende klar til jer derude. Og I har set min seneste video, det ved jeg, den er egentlig krads og rimelig decent i forhold til, at det bare var en infovideo. Så er der simpelthen den situation, som igen jeg har forklaret med, at jeg har så meget at se til det pt med skolen, og det har man godt kunne mærke her på kanalen. Jeg har ikke uploadet i en uge næsten, jeg tror faktisk det er en uge, jeg ikke har uploadet, og der har så været endnu mere end en uge, jeg ikke har fået Conor Premier League ud, hvilket er super ærgerligt. Altså det, hver dag der går, gør ondt, at jeg ikke får en video ud, men jeg vil så også sige, at responsen på videoen og jeres forståelse overfor det har været virkelig, virkelig, virkelig lækkert at læse og følge med i, og til det kan jeg virkelig sige en tusind tak til jer alle sammen. Altså det betyder seriøst så meget, at man kan gå ud og lave sådan en video, og det eneste man læser, det er bare ren support, folk der bare sådan, let's go Kraus, det fandme Jordan, go get them og sådan noget der, det er sindssygt fedt, så tusind mange gange tak for det. Men vi skal selvfølgelig ikke sidde og spille al tiden på at snakke om følelser og så videre. Vi skal selvfølgelig bare i gang med noget Conor Premier League her igen, som jeg har lovet mig selv, at jeg skulle have en ud meget, meget snart. Fordi jeg synes, det var lidt for lang tid siden sidst, hvilket det også er. Som vi kan se, så har vi altså en kamp mod Liverpool her, som er den næste, som bliver en rigtig, rigtig svær kamp. Det er altså de forsvarende mester fra sidste sæson af, så ja, det kan kun blive rigtig spændende det her. Og som I kan se, så har vi altså holdopstillingen her. Vi kører med Kepa på kassen, Aspi, Silva, Sumar, Emerson nede i forsvaret. Grunden til at bruge Emerson er simpelthen fordi Chilwell faktisk pådrog sig en skade lige inden kampen her, åbenbart i løbet af en træning. I ved, man får de der mails en gang imellem, hvor det kommer bare ud af ingenting. Der er ikke noget at gøre ved det, du er nødt til bare at acceptere det. Heldigvis er det kun 3 dage. Det er lidt ærgerligt, at han går glip af den her kamp her, men det er heldigvis ikke noget alvorligt. Det er ikke noget, han kommer til at være ude for i længere tid, så det er, hvad det er. På midtbanen kører vi altså Kante, Kovacic, Zakaria, Ziyech. Op foran har vi Werner og Havertz, og der kan ikke være nogen overraskelser over, at det er dem, vi starter med, selvfølgelig, som altid. Vi kan se, at sværdesgrænsen hedder verdensklasse. Jeg prøvede på legendarisk i sidste episode, det gik ikke særlig godt, og jeg har svært ved at forestille mig, at det skulle gå godt mod Liverpool her også. Der var nogen, der kommenterede på det her med, at man kunne prøve at ændre, man kunne prøve at slå det her modstandertype fra. Det vil jeg prøve næste gang at spille på legendarisk i hvert fald, men lige for nu, så nøjes vi med verdensklasse mod Liverpool. Robertson. Mané. Ja, det er farligt. Ja, jeg skulle egentlig bare have klidret den der med Thiago, eller med Spilicueta. Jeg skulle også have klædet den der med Thiago Silva. Altså, hvad laver jeg? Ja, hvad laver jeg? Jeg skal lige fixe op dernede. Uha. Okay, stærkt. Vi får den med. Videre der. Og hvem har vi der? En Timo Werner. Ja, ved du hvad? Løber sgu lige i ryggen på forsvarsspilleren. Kommer ind mod keeperen. Og spørgsmålet er, hvem har vi der? Hakim Ziyech over til venstre skøjten. Åh, hvor er det ærgerligt, vi skal have den til venstre benet. Den lå egentlig meget godt til den første gang med højre benet, føler jeg. Måske kunne jeg også godt sparke til med venstre, men ja, det er ærgerligt, det siger ikke det der. Han skal helt tage den til venstre benet. Har den dog igen. Lige bagefter indlægget der. Timo Werner, mine damer og herrer. Oh my days. Det var så tæt på en kasse, det der. Og vi har den endnu. Åh, der mister vi den. God damn it. Puha, de står simpelthen så højt op på banen Liverpool. Altså, det er virkelig, virkelig svært at komme ud af, når man prøver at få den væk i hvert fald. Måske kan de lige nå at få en sidste chance, inden jeg bliver færdig til halvleg. Indlægget der, Thiago Silva. Og få den clearet, og vi kan... Nej, vi kan ikke... Okay, vi kan nå at køre kontra der. Der var sådan trods alt spillet et minut over, at hvad den egentlig burde have været. Men ja, der bliver færdig til halvleg der, og der har været... Ja, der har været en chance i begge ender. Sådan... Hvad kan man sige... Overordnet set. Og så har det været sådan lidt frem og tilbage. Så har Liverpool forsøgt at skabe lidt, så har vi måske kunne komme i en god kontra. Det der simpelthen er... Og det, der er så svært at spille her mod det her, det er, at Liverpool spiller fuldstændig ligesom de gør i virkeligheden. Altså med et sindssygt højt presspil. Altså det her gegenpres, man ved, at Jürgen Klopp er kendt for. Det er simpelthen, altså hver gang jeg får bolden, hver gang jeg vinder bolden, specielt sådan nede i mit eget felt nede ved forsvaret, altså Liverpool, de stormer frem. Altså de står så højt op på banen, det er fuldstændig vanvittigt. Det er slet ikke til at spille igennem. Det er virkelig, virkelig stressende. Så det gør det meget udfordrende, må jeg sige. De står så med en høj linje, og det er det, jeg har prøvet at udnytte med Werner, men ja, det er sgu svært at komme igennem alligevel, fordi så har de bare et base som Van Dijk dernede, der håndterer den alligevel. Så vi skal have lavet nogle udskiftninger, tænker jeg, og fordi Ziyech er ikke den type spiller, jeg vil have i sådan en kamp her, i hvert fald mod Liverpool.
fordi han ikke rigtig, han mangler pacing, og han mangler sådan, jeg ved godt, det er voldsomt at sige om sig, ikke, fordi obviously, der ser du bare forskellen på FIFA og real life fodbold, altså, men Ziyech kan bare ikke lirke det her forsvar op, lige så godt som man, det, hvad kan sige, det vil han kunne i virkeligheden, ikke her, derfor prøver vi at smide en Pulisic ind i stedet for. Det er godt lavet det der. Timo Werner, det var til Timo Werner det der. Ah, var det træls. Ja, vi får bolden i kassen, men der er selvfølgelig kæmpe offside, fordi ja, jeg ved, altså, jeg kan godt lide, at spillet ikke tænker længere selv. Altså, selvfølgelig vil jeg ikke aflevere den til den spiller, der står 5 meter offside. Jeg vil meget gerne have den til den spiller, der står meget tydeligt onside. Han står lige, altså, hvorfor? Ja. Sådan er det. Åh, det er godt lavet det der. Puha. Oj, vi spiller os godt igennem det pres her. Se, der virker det. Der kommer vi igennem det der gegenpres der. Og nu har vi altså en kontramulighed her. Først om vi kan finde den rette aflevering. Det gør vi der. Nej, Kai Havertz. Det var den svageste afslutning, jeg nogensinde har set, dude. Han står jo fuldstændig fri derinde. Skal bare sparke den ind. Og han laver simpelthen en tilbagelægning til målmanden der. Hvor er det sygt, vi ikke får med ud af den der. 75 minutter spillet her. Og vi skal selvfølgelig lige have lavet de sidste par udskiftninger, tænker jeg. At vi gør, vi får en Tammy Abraham ind i stedet for Havertz, kan være han kan lave et eller andet, og så bare lige for en god undskyld, så jeg kan sige, at vi har lige fået gul kort, han er også lidt træt, så jeg tror lige, vi fyrer en Rüdiger ind, bare lige for en god ordens skyld her til sidst. Så kører det her Liverpool, kan ikke lide, hvordan det her det ser ud indtil videre. God plads til Trent, stærk klider Rüdiger det der, og så har vi en, vi har en Tammy her. Finder en Timo Werner, så er der plads ude på højre siden der. Kommer jeg overlappet af Azpilicueta. Spørgsmålet er, om vi skulle prøve at se, om vi kunne finde en Abraham bagerst i feltet. Oh no way, dude. Hvor tæt på skal vi komme for at score her? Nej, hvor er det voldsomt. Jeg troede, den der var så meget på vej ind, altså. Men hvor er det et veludført angreb, vi sætter afsted der. Hold nu kæft, mand. Simpelthen fantastisk. Får færdig bolden, kører kontraet. Azpilicueta kommer ud på højre siden, ligger en perfekt indlæg til Tammy Abraham, der bare skal sparke den ind og sætter den, ligesom Kai Havertz lige før, lige på keeperen. Altså igen skal vi bare have så meget mere ud af sådan en chance der. Så har vi Emerson her. Vi finder en Zakaria. Hvem har vi ind foran? Tammy Abraham! Nej, det er for voldsomt. Hvorfor? Det er mig, der træner. Jeg står og har fuld Chelsea kit på. Okay. Hvordan? Nej, hvor er det sygt, det brænder. Ja, I can't believe it. I actually can't believe it. Det skulle ikke undre mig. Liverpool går ned og scorer nu. 3 minutter lagt til. Indlægget der. Rüdiger i første omgang. Hvorfor ligger du den der? Kan vi nå et kontra her måske? Ja, så skulle den... Der bliver nok fløjt af. Der gør den ikke det. Eller hvad? Goddammit. Så fløjter vi af. Desværre. Fuck, man. 0-0 der. Det var virkelig ikke det, jeg havde regnet med, at vi ville komme væk herfra med. At vi skulle gå herfra med følelsen af... Jeg elsker den der bug, by the way. At jeg som træner står og har fuld kit på. Det er så, hvad det er. Vi skal simpelthen vinde den her kamp her. Altså, vi har mulighederne... mulighederne kommer på stribe efter hinanden, en efter en, og de bliver større og større, føler jeg. Altså, vi har en til Havertz, der står fri i feltet, vi har en til Tammy Abraham, der står bagerst i feltet, og så har vi altså til sidst Tammy Abraham, der står helt fri ind foran mål. Jeg ved godt, der er en forsvarsspiller, der generer, men den går simpelthen forbi stolpen. Altså, jeg kan simpelthen ikke tro, at vi ikke vandt den her kamp der. Det var godt nok vildt det der, men jeg vil så også sige, fair play, cadeau, altså det var virkelig, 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 sådan, jeg ved ikke, hvad det danske ord er, men sådan encouraging, sådan opmuntrende ting, vi så her, altså at vi kommer til Anfield, og vi spiller sådan en kamp, som vi gør, hvor vi går herfra og tænker, at vi skulle have fået 3 point, kæmpe fan af det i hvert fald, så det er i hvert fald, hvis man skal tage noget med videre, det er et plus, I guess. Vi kan også lige se, at vi kan altså officielt få skiftet position på ham her, Jane Nicholas, vores unge spiller med 5 chance skills, 5 chance vej front. Hvilket er sindssygt voldsomt. Officielt blevet offensiv midtbanespiller, hvilket er perfekt, så kan jeg bruge ham lidt mere på den plads, hvor jeg føler, han kan få lidt mere impact
Og så er spørgsmålet, om man skulle prøve at gøre noget af det her udvikling her. Det ved jeg ikke helt. Jeg kunne godt måske kigge på noget af det. Det ved jeg da ikke. Jeg har ikke så meget styr på det her. Jeg tror faktisk, at jeg lader det være. Og vi hopper altså straight videre til den næste kamp her, som er på hjemmebane mod Aston Villa, som ligger nummer 8 lige nu, lige når det vil ligger selv nummer 4. Eller er det bare fordi, eller er det et andet tal, de mener med det der 8? Det er sgu fordi, det ligger nummer 8 Aston Villa. Hold da kæft. Okay, ligesom virkeligheden. Klarer sig virkelig, virkelig decent. Vi kan se, at det er stadig tilspidset op i toppen her, hvor vi altså har top 6 og op til top 2 er adskilt af 4 point lige pt. Og så er det United, der ligner et hånd, der godt kunne stikke afsted der foran. Det skal vi selvfølgelig ikke have. Det kan vi ikke have. Så det skal vi ændre på, og derfor skal vi altså ud og have 3 point mod Aston Villa her. Og som I kan se, så har vi altså holdopstillingen her, hvor vi kører på Kepa med kassen. Rhys James, Silva, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret. Så vi laver lidt rotationer her. Rhys James igen kommer ind i stedet for Azpilicueta, selvom han egentlig spillede en fin kamp før, men det er bare for at rotere lidt rundt. Rüdiger kommer ind og starter i stedet for Zuma. Også vigtigt, at jeg får roteret lidt dernede. Og Chilwell er tilbage i startopstillingen, efter han er vendt tilbage fra sin skade, som sagt. Så kører vi altså med Kante, Zakaria, Kovacic, Sheik, Werner Havre, top foran. Ikke så meget at komme efter der. Det er der igen. Ikke rigtig nogen tvivl om. Og det jeg så vil gøre nu, det er, at vi vil prøve at gå ind igen. Prøve at gå her under indstillinger. Og sæt den på legendarisk. Men så slår det her modstandertype fra, som I kan se. Der står hernede, slå denne indstilling til for at møde en mere udfordrende modstander, der simulerer nogle af verdens bedste FIFA-spillers måde at spille på. Det har vi slået fra, fordi ja, jeg blev kørt rundt sidst, da jeg spillede, da jeg havde slået den til. Det kan vi ikke have igen. Vi prøver at sætte den ned på det her, eller vi prøver at sætte den på fra, for det kan være, at det kan gøre sådan, at vi trods alt godt kan spille legendarisk mod nogle af de lidt dårligere hold i hvert fald. Vi giver det skud, og så må vi se, hvad der sker. Dum aflevering, de smider lige fødderne på mig her. Timo Werner, dybden til Hakim Ziyech. Skal det være 1-0? Det skal det da, men sanden er, mine damer og herrer. Er det Hakim Ziyechs første mål for os i den her karriere her? Det kunne godt være. Perfekt tidspunkt, han får det på i hvert fald. Virkelig, virkelig lækker aflevering. Vi får sat i dybden der, Timo Werner. Og Hakim Ziyech, lige så brandvarm som i virkeligheden. Hey, let's go. Det der første gangs aflevering, det er, den fejler altså ingenting. Og der, Hakim Ziyech, der kan han altså noget med det venstre ben. Det er altså, du, hvis han får det til venstre ben, så skal du aldrig nogensinde tvivle på ham, basically. Aldrig nogensinde. Okay, vi kan simpelthen ikke lige få taget, vi kan ikke få taget bolden fra Villa her overhovedet. Hvad sker der? Hallo? Jeg kunne slet ikke få lov til at komme ind på kroppen med ham. Det var ligesom at se, jeg er sådan lidt mod dem. Ja, det er godt spil det her. Jamen, det er fantastisk spil. Ind til Timo Werner her. Videre til Kai Havertz, mine damer og herrer. What the hell? Kan det virkelig være sådan en stor forskel, at du slår det der modstandertype fra? Fordi da jeg slog det til, der blev jeg kørt rundt, dude. Jeg blev kørt rundt af mine modstandere. Nu har jeg slået det fra, og nu er jeg foran 2-0 efter 10 minutter. Bare sådan like, what the hell? Jeg skal selvfølgelig ikke snakke for tidligt. Det kan være, at Villa lige pludselig bare siger, okay, boys. Nu har vi givet ham chancen. Tid til at fucking flække ham. Nu må vi se, hvad der sker. Men i hvert fald, jeg kan ikke klage over den her start her. Hold da kæft. Jørgen Spark til Villa her. 23 minutter spillet. Kunne godt gå ind og blive farligt. Okay, pa. Ja, yeah, okay. Kovacic hætter den væk i første omgang i hvert fald. Den kunne vi godt opsnappe, den der. Får ikke lige fat på den. Så er det Villa. Det er stærkt, det der. Hvordan får vi ikke frispark der? Oh god, okay. Kepa med en sindssygt vigtig redning. Hvor er det sindssygt, vi ikke får frispark der. Rüdiger, der kommer og bryder bolden og bliver bare fældet bagefter. Grealish med chancen der. Heldigvis kan Kepa godt finde ud af at tage med hænder i spillet. Jørgens Bak til Villa her i kampen. Og jeg er ikke så stor fan af den der måde at prøve at tæmpe den med brystet ned ind i eget felt. Det ved jeg ikke lige, om jeg synes, vi skal prøve med fremover. Det er nok en rigtig, rigtig dum idé i hvert fald. Har stadig ikke bolden her, Villa. Gud, stadigvæk snilt kunne han blive farligt nu. God bold i dybden der. Hvor er vi heldige. Vi slipper for at lukke et mål ind. Der ligner, det var Watkins. Ja, det var det også. Ikke lige så træfsikker, som han er i virkeligheden. Heldigvis her. Men jeg må godt nok også sige, at der må jeg så også give dem fair play. Altså, det er svært at få fat i bolden her. Jeg føler virkelig, at jeg går til den ind på kroppen. Men det er som om, at min spiller ikke rigtig sådan har lyst til at prøve at tage bolden. Der skal vi sgu lige passe lidt på. Godt spil det her. Hakim Ziyech, mine damer og herrer. Hvor er det der så lækkert. Og hvor er det altså en lille smule ufortjent. Aston Villa har lige haft sådan tre
kæmpe, i hvert fald jeg har haft to kæmpe chancer i hvert fald, efter hinanden, hvor der burde have været Basse. Så går vi så op i stedet for Hakim Ziyech igen, to mål i den her kamp her. Jeg fandt ud af, at han havde faktisk scoret et mål før for os i Premier League, så det er hans tredje mål i alt i Premier League den her sæson, og det ligner igen, at var det, ej, jeg tror det var Havertz, der lagde op til det i hvert fald, men ja, igen venstreskøjten, fejler ingenting. Godt spil. Kovacic skyder på mål der, hvorfor ikke? Fair play. Sindssyg redning af Martinez det der. Lige en sidste chance inden halvlejen måske her. Kommer ind i banen. Ja, okay. Prøv bare at lege lidt der med Hakim Ziyech. Prøv ikke rigtigt, det står ud af. Og så bliver der flyttet til halvlej her. 3-0 til os. What the hell? Ja, okay. Det er så lidt ærgerligt, at jeg så... Altså, skal vi have den, skal vi have den op på ultimativ? Er det det, vi er ude i? Altså, det kan jeg simpelthen ikke fat. Det kan jeg ikke forholde mig til. Det er så, hvad det er, men hold da kæft, vi spiller godt lige her. Og igen, altså, vi har så også været heldige. Vi har været rigtig heldige med, at Aston Villa ikke har kunne finde ud af at finish deres dinner, som man siger. Det slipper vi heldigvis rigtig godt afsted med, men vi straffer dem så også for det, så det må man også bare give os. De scorer ikke på deres chancer, vi scorer på vores. Det er sådan, du vinder fodboldkampe. 140 IQ herover, I know. jeg ved ikke, om vi skal have udskiftninger her. Det er måske lidt tidligt. Men igen, hvorfor ikke? Det kører så godt, så hvorfor ikke bare få sparet nogle spillere og få prøvet lidt nyt? Jeg tror sgu egentlig bare, at vi laver alle tre udskiftninger nu. Why not? Få givet lidt spilletid til de andre spillere. Får Mason Mountain på offensiv midten der. Tom Abraham ind på angriberpladsen, som igen, han kom ind mod Liverpool og gjorde det faktisk pissehamrende godt. Altså, det må jeg give ham respekt for. Den havde jeg ikke lige set komme. Han skulle så have scoret et mål, det er så, hvad det er. Men stadigvæk, han spillede rigtig, rigtig godt. Kom frem til chancerne. Og Hudson-Odoi skulle man måske... Ja, det er også svært for os at nå dår ind her. Men jeg tror, det er det, vi gør. Så må vi skulle køre med de to op foran. Why not? Det er en god bold i dybden, det der Aston Villa. Og så, wow, så får de sgu deres første base. Shit. Det var ikke lige den start på den halvleg, jeg havde håbet på her. Men jeg tror også, jeg bliver lidt. Jeg kommer til at tage lidt for let på det, da jeg forsvarer dig. Jeg flyver bare ind i bolden. Rigtig, rigtig dumt lader mig. Det skal jeg selvfølgelig lige passe lidt på med. Også fordi vi har udskiftet sådan basically alle vores tre offensive spillere. Prøv at se, hvordan jeg flyver frem i bolden med Kante. Det er rigtig, rigtig dumt. Denne gang må jeg så give dem fair play, Aston Villa. Der formår de altså sparke den i kassen. Kæft, der var meget knaldet på den bold der. Har bolden her. God plads her, men er der en spiller i dybden? Kommer en Kovacic der? Får fat på bolden faktisk. Ind igen. Til Hudson-Odoi. Det var et hovedstød på mål, det der. Det ved jeg godt, det ikke lignede. Der skal vi hurtigt ind på ham der, ellers kan det her godt blive farligt. Bolden i dybden der. Shit. Der går det stærkt. Hold nu kæft, mand. Ja, okay. Nu bliver vi straffet på, at Aston Villa afslutter deres chancer. Det bliver nogle ret trælse 20 minutter, det her. Ja, god plads igen. Ej, hvor er det godt spillet. Shit. Hold nu kæft. Hvor står vores forsvar glor? Oh my days. Det er der, det skete lige. Stærkt vundet det der. Så er vi altså i overtal her. Skal det afgøres i allersidste minut her. Ind i dybden til Kanté af alle spillere. Det er Kanté. Hvor er det voldsomt. Øj, hvor er det voldsomt den her kamp her. Nej. I aller sidste minut. Kanté af alle spillere. Jeg har så sat den på ultra offensiv, så det er simpelthen Kanté, der ender med at stå på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Nøj, hvor kan jeg unlettet op her. Seriøst, mit hjerte sad helt heroppe. Jeg tænkte, vi smider bare ikke en 3-0 for en Aston Villa. Det gør vi simpelthen ikke. Det gjorde så næsten alligevel, men Kanté, puha, da, hvor er det en forløsning, det der, Jesus Christ, man. Puha, det holdt hårdt, det der. Og så skal vi selvfølgelig også bare lige sørge for, at vi holder kampen hjemme her, og det gør vi heldigvis også, bliver fløjtet af her, mine damer og herrer. Det var den sidste afslutning i kampen. Oj, hvor føles det godt. Efter sådan en kamp der, og vinde i det aller sidste minut. Jeg har mange ting, jeg kan snakke om den her kamp, og jeg føler, at jeg faktisk virkelig lige burde gå igennem den. Så basically, første halvleg, altså, det er jo egentlig ikke fordi, at anden halvleg er så meget anderledes end første halvleg. Fordi Aston Villa skaber chancer i begge halvleg. Forskellen er bare i anden halvleg, der bliver vi straffet for det. Altså,
der blev vi straffet for, at Villa har chancerne, og Villa scorer. Det gjorde vi ikke i første halvleg, fordi de kunne simpelthen ikke finde ud af, hvor nettet stod. Men i første halvleg kommer vi altså foran 3-0 på, ja, dermed sige 3-1 rigtige chancer, vi har. Det er også godt spillet, fair play, vi ser den også der, Hakim Ziyech. Men det, der sker i anden halvleg, jeg tror simpelthen, jeg sælger kampen for tidligt. Jeg laver tre udskiftninger, ja, det er tre offensive udskiftninger, for jeg tænker, ja, forsvaret, det skal jo nok klare sig. Og så får vi jo så givet noget spilletid til nogle spillere, der måske ikke vil spille så meget anyways, så nogen som Tammy Abraham, Pulis, eller hvad hedder det, Mount, og specielt også Snodøj. Så det var jeg tænkte, det gav fin mening. Og så reducerer de til 1-3 efter 50 minutter, så tænker jeg, ja, okay, shit, det her det bliver en svær kamp. Og så reducerer de igen, og så udligner de simpelthen. Og problemet er, at jeg står virkelig, virkelig ikke godt i defensiven. Jeg vil sige, det der simpelthen sker, det er egentlig bare, ja, altså, jeg bakker for meget tilbage, stiller mig lidt for defensivt. Jeg bliver lidt for bange for, egentlig, at de scorer mål, i stedet for bare at tænke, nej, vi bliver bare ved med at køre, som det har gjort. Men det er også fordi, jeg ved, at de skabte chancerne, så det er jo ikke fordi, at jeg tænkte, åh nej, nu kommer de til at skabe chancer. Jeg vidste, de ville gøre det anyways, for det gjorde de i forvejen. Det blev jeg meget, meget stresset af, at de spillede sig så godt igennem Aston Villa. Heldigvis for os alle sammen, Kante, mine damer og herrer, jeg er der sidste minut, som sagt igen, redder altså de 3 point, som vi får med hjem til London, eller vi får det ikke med hjem, fordi vi spillede i London, men I ved, hvad jeg mener, får altså 3 point på kontoen her, jeg kan simpelthen ikke fatte det der, men jeg vil så også sige, fair play, vi får kamp til stregen af verdensklasse, altså jeg ved ikke, som sagt, vi spillede dem ud i første halvleg, altså de 3 mål, vi scorer, vanvittige mål, men det, der så sker bagefter, det er puha. Ja, men igen, fair play, vi fik kamp til stregen i det her verdensklasse, eller at spille på legendarisk, undskyld, var det, jeg selvfølgelig mente. Det kan jeg ikke klage over. Det var en fed, spændende kamp. Og meget kort tid efter, faktisk allerede, jeg tror, det var 2 eller 3 dage efter, har vi altså en kamp mod Aberdeen i Champions League, som er den tredje kamp, vi skal spille, hvor vi vandt den første, rimelig sikkert, og vi har så spillet uafgjort siden også mod... Eller har vi kun spillet... Nu kan jeg faktisk i tvivl, om vi har spillet 1 eller 2 Champions League-kampe. Nej, det er også ligegyldigt. Fact of the matter, som man siger, er altså simpelthen, at vi møder Aberdeen, som er et, ja, det er ikke et særligt godt hold, vel? Lad os ikke spille så meget tid på det. Og derfor tænker jeg, at det vi gør, det er, at vi laver lige en god, gammeldags, klassisk simulering. Holdopstillingen har I altså her. Jeg kommer ikke til at gå over den, men I kan se den. Og ja, lad os bare hoppe ud i en simulering. Husk som sagt, at reglen er, at hvis der er gået 60 minutter, eller når der er gået 60 minutter, så må jeg hoppe ind i kampen. Det vil sige, hvis vi kommer bagud 3-0 efter 30 minutter, så er jeg nødt til bare at se, hvad der sker indtil de 60 minutter er gået, hvor jeg kan hoppe ind i kampen. Sådan er det bare. Det er reglen. Og så er der base til os. 1-0. Kai Havertz med kassen. Så vi der. Lækker start. Og 2-0 igen simpelthen. Kai Havertz, mine damer, her på pletten igen. Inden foran målet der. Gør det til 2-0. Så er der sgu mulighed igen her. Timo Werner, mine damer og herrer, gør det til 3-0. Og det, jeg tror, jeg gør her også, det er altså, at vi bare... Vi kommer til bare at simulere, altså færdig simulere, som man kan se her, spring til resultat. Ja, den ser rimelig ud. Altså, hvis jeg simulerer til resten af resultatet nu, og jeg ser, at vi taber sådan 4-3, så er jeg fucking done med det her spil her. Oh shit, okay. Vi vandt 3-2. Ja, okay. Det var ligesom sidste kamp, næsten i hvert fald. Hold nu kæft, mand. Hvordan kan vi være foran 3-0 efter en halv time? Og så, jeg gjorde det samme i sidste kamp. Okay. Yeah, fuck sake. Jeg tænker lige, vi snupper ind i en simuleret kamp her. Som vi kan se, så kører vi en holdopstilling her mod Leeds United, som vi skal møde nu. Og der er mange udskiftninger her, fordi basically alle mine spillere var sindssygt trætte. Sådan Azpilicueta for eksempel har bare sådan halv energibar tilbage, altså vi kan selv se nogle af de spillere, der er inde, Kovacic, Silva, Chilwell, Werner, Havertz faktisk også, er sådan lidt drænet for energi her, så er jeg spændt på at se, hvad det her, den her kamp, den kan byde, men i hvert fald, lad os bare få den simuleret. Det er Watford til noget det her, ja tak, Kovacic, alle spillere med målet simpelthen her, gør det til 1-0 efter cirka et kvarter spillet. Det er godt ført til et mål, det her til Leeds United. Piss. Roberts udligner efter 37 minutter spillet. Desværre. Halvleg bliver der fløjtet til her 1-1. Kovacic og Roberts med de to baser, og der har ikke været rigtig andre chancer end det. Så ja, fair. Spørgsmålet er, om vi skal have lavet et par udskiftninger. Måske. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad det skulle være. Altså, var det sådan lidt... Ja, hvad så? Måske en Mason Mount ind, og så igen. Det ved jeg sgu heller ikke. Jeg tror sgu egentlig bare, vi kører
sådan her, som det er. Officielt 60 minutter er gået her, og jeg tror lige, jeg venter lidt med at se, om jeg skal hoppe ind i den kamp her. Det kan også være lidt sats, det kan være, at Lichon går over score, så vil jeg nok være lidt ærgerlig over, at jeg ikke var gået ind i kampen. Og men hvis jeg går ind i kampen, kan det sgu egentlig også godt være, at vi så bare vil, jeg så bare vil tabe kampen for os. Altså, det er en god chance det her. Puha. Jeg troede lige, det kunne blive sådan noget, det der, men jeg tror, vi lige lader den køre til 75, medmindre vi scorer her selvfølgelig. Og så hopper jeg måske ind i den kamp her. Der er en basse der. Ja, tak. Kai Havertz. Let's go. Jeg skulle lige til at sige, hvis vi ikke scorer der. Eller det sagde jeg så også. Hvis vi ikke scorer der, så hopper jeg ind i kampen. Well, vi scorede, så vi lader den bare køre heldigvis her. Vi skal lige hurtigt ind og kigge på noget holdet taktik her. For vi skal altså lige have lavet et par udskiftninger. Jeg tænker Kai Havertz igen. Han er simpelthen på pletten der. Fantastisk. Vi skal have lavet et par udskiftninger. Vi tænker, vi laver en Tam Abraham. Vi kører en... Kører en Hudson-Odoi ind her måske, og så kører vi nok en Emerson ned. Eller måske faktisk, hvad du er, vi lader være med det der, vi lader være med det der. Det er on-straight. Så kører vi i stedet for en Andreas Christensen i stedet for Thiago Silva. Skal de lige have en sidste base her, der bliver flørtet af i Leeds. Det håber jeg i hvert fald ikke. Få den væk. Få den væk, så bliver der nok flørtet af, mine damer og herrer. Hvad laver Rudiger Kepa? Rudiger Kepa, bare sådan, lad os bare spille tiki-taka ned ad mål. What the hell? Okay, vi vinder kampen. Sindssygt vigtigt, at vi får de 3 point mod Leeds. Det er meget, meget intens at sidde og følge med her, sådan, fordi man kan jo ikke rigtig sådan vide, hvad der sker, men man kan godt ane det på den måde, spillerne bevæger sig på. Meget sjovt at følge med i hvert fald, men vi vinder altså 2 af det her, som sagt, på et mål af Havertz, der bliver matchvinder. Og det første mål blev scoret af, det kan jeg ikke lige huske, det var Kovacic, ja, det er rigtigt. Så 2-1 her, det kan vi godt være tilfreds med. Og så har vi altså, hvad der bliver den tredje og sidste kamp i den her episode her, som er mod Arsenal i Carabao Cup'en. En kop eller en turnering, som jeg egentlig ikke rigtig kunne give en fuck for, så ja, vi tager det, som det kommer. Og som I kan se, så har vi holdopstillingen her. Som sagt, jeg er i en position lige nu, hvor jeg er lidt ligeglad med cup-turneringen, så derfor kører vi sådan en forholdsvis reservehold i hvert fald, vi kører altså. Men de på kassen, der simpelthen får debut i den her serie her. Ja, jeg bruger kæbet den her serie her, jeg ved ikke, om jeg burde skifte, men de egentlig. Vi kører altså Aspi på højre bakken sammen med Tomori og AC nede i forsvaret. To af de spillere fra mit hold, der nok har spillet mindst, udover Sara og selvfølgelig også Nicolas. Altså jeg tror engang, jeg kan ikke huske, om Tomori har spillet en kamp for mig den her sæson her. Så fair play. Han kommer altså ind, som sagt, sammen med AC Emerson ude på venstre bakken, og så kører vi Kanté på en defensive midtbane som altid, fordi den mand, han mister åbenbart aldrig nogensinde energi. Vi kører Kovacic og Jorginho foran ham, og så har vi så Mount op på den offensive midtbane. Op foran kører vi altså Tammy Abraham og Kai Havertz, hvor jeg så også på bænken har lidt andre muligheder, som blandt andet en Pulisic, Hudson-Odoi, Nicolas, Malang Sarr endda, selvom jeg egentlig gerne ville have lånt ham ud, men ja, jeg vil godt give ham chancen her at få restet mange af vores spillere, så det er det, der er planen i hvert fald. Og så spiller vi som sagt på verdensklasse også. Jeg kunne måske godt have prøvet at teste dem på legendarisk, men igen, jeg ved også, jeg er stadig vildt gennem problemer, og hvis det giver os problemer, så burde Arsenal også give os problemer, eller endnu flere problemer i hvert fald, så jeg tror lige, vi holder dem på verdensklasse for nu, men altså, ja, det her er sådan en kamp, hvor jeg vil sige, hvis jeg taber den, så er jeg sgu egentlig pænt ligeglad. Jeg forstår virkelig at hype kamp op, right? Godt kæmpet det her, Kai Havertz. Frem til Tam Abraham. Ligger den til Kai Havertz, og lige vil vi få en chance der. Og den løber desværre ud i sandet. Det sgu godt lade det der, Aubameyang. Hold da kæft. Godt vendt. Og han er hurtig. Ja, så hurtig, vores forsvarsspillere ikke kan følge med. Og de får en afslutning af stedet der, men heldigvis, men de... Ja, ikke noget problem for ham. Frispark her til Arsdal. Ud omkring hjørneflade. Det bliver nok den sidste mulighed i første halvleg her. Jeg har den sgu i nu, Arsdal. Vi får ikke helt clearet den. Skulle måske også bare grebet bolden der. Men det er så, hvad det er. Får den smækket op der, og spørgsmålet er, så ikke bliver flyttet af. Det gør der også 0-0 her ved halvlegen, hvor det er godt nok en chance fat i kamp. Der har været de 2 chancer, jeg har set. Som ikke engang rigtigt, var det sådan, det helt store. Altså, der var virkelig ikke, hvad jeg tænkte. Altså, det var engang noget, man tænkte, der skulle have været mål. Sådan langt fra endda. Det var simpelthen det. Der skete den her første halvleg her. Det var godt nok kedeligt. Sådan er det. Vi skal have et par udskiftninger. Jeg tror gerne, jeg vil prøve at få sat Nicolas ind her. Det kunne faktisk være virkelig, virkelig sjovt. Jeg tror, vi gør det. I stedet for Kovacic i hvert fald. Fordi han er træt med spørgsmålet, om vi skal køre Nicolas på offensive midt eller Mount på offensive midt. Jeg tror, at jeg vil køre en Nicolas på offensive midt. Godt spille det her. Ved du hvad, lad os bare prøve afslutningen ud fra. Ja, ved du hvad, det er en afslutning. Får en frisparksmulighed her, og lad os bare prøve et eller andet fikst her. Jeg kan ikke rigtig finde ud af frispark, men why not? Lad os prøve her, se om vi kan få sådan en skrue på den der måske. Det kunne vi ikke.
Ja, den gode bolledybden igen. Bliver vi altså bivest ud på kanten der. Og der var nok den første rigtig, rigtig store chance i kampen her. Godt spil det her. Tim Abraham burde egentlig bare måske køre lige på. Vi får den med igen her. Vi har den endnu. Mason Mount. Frem til Nicholas. Mine damer her. Oj, hvor havde det været en drømmehistorie, hvis Nicholas havde scoret på den der Could You Imagine. Så chancen er ikke helt tabt endnu. Kai Havertz får den her over til venstre skøjten. Ja, den skal vi have så meget mere ud af, den der mand. 80 minutter spillet her. Kæmpe chance, vi har der. Det er selvfølgelig... Det er, altså, på den ene side er det fedt, det er Nicholas, der får den, så han ligesom ja, får muligheden for at score. På den anden side er det ikke særlig fedt, fordi... Well, det er Nicholas... han kan finde noget afslut. Men sådan er det. Vi skal lige have lavet et par sidste udskiftninger her. Og tror vi smikker en sign i stedet for Christensen. Så har han også lige fået lidt spilletid. Og en Hudson-Odoi, en spiller der heller ikke får særlig meget spilletid generelt, får vi ind i stedet for en Kai Havertz her. Måske lige. Ja, det bliver sidste mulighed vi får for at skabe noget i kampen her. Hudson-Odoi. Tam Abraham her. Finder Nicholas. Hudson-Odoi. Ved du hvad? Hudson-Odoi, mine damer her. Det der, det var overhovedet ikke noget, jeg havde regnet med. Men jeg tager det. Så fucking meget gerne. What the hell? Hvor kom det fra? Var det et Nicholas assist? Det var et Nicholas assist. Og må jeg lige spørge, hvad laver Leno? Hvad laver Leno der? Ej, han er helt sat ved siden af. Det sjove det hele det er. Hold kæft, det er åndssvagt. Det sjove det er, jeg ville faktisk have afsluttet i altså venstre side for Leno. Så Lenos venstre side ville jeg afslutte i. Det troede jeg også først, jeg gjorde, men i stedet for afslutter jeg i Lenos højre side, som er den side, han kaster sig. Men han kaster sig simpelthen under bolden. Så der var bare sådan 40 forskellige random ting der. Men hey, Tam Abraham, eller hvad hedder det, undskyld, Hudson-Odoi lige blev skiftet ind. Score sejrsmålet, ligner det i hvert fald. Og Nicholas, som skal dine i halvlejen, med assist. Let's fucking go, dude. Var det vigtigt, det der. Vi står Arsenal 1-0, og jeg er fuld, altså, det var... Ikke rigtig efter planen det der, men ved du hvad? Ej, hvad laver jeg lige nu? Man går helt over til den ene side, altså. Ja, jeg kan ikke finde ud af ryk på keeperen, kan man se. Men ja, wow. Vinder altså 1-0 her på sådan, igen, den eneste sådan rigtig store chance, der var i kampen. Der var en enkelt til Arsenal, hvor den så blev blokeret af Emerson, men udover det havde de ikke en skid. Jeg havde ikke en skid udover den der chance der til sidst, og der var lige et par små hister her. Ikke det helt store, men vi vinder simpelthen 1-0 her i en ikke særlig spændende og ikke særlig flot kamp af nogen hold. Men vi tager det gerne, eller det ved jeg ikke helt, fordi jeg vil heller ikke ud i alle de her 40 Carabao Cup-kampe, men sådan er det. Måske vi også ser at kigge på nu, om vi skal have sådan nogen som Arsenal og dem der op på legendarisk. Jeg gad godt at prøve det i hvert fald, fordi jeg skal have lidt mere modstand end det her, fordi det var udfordrende, men ikke udfordrende nok, hvis I forstår, hvad jeg mener, fordi ja, de havde to afslutninger. Jamen, mine damer her, det var sgu det for den her episode af Kongen af Premier League. Vi kan se, vi ligger altså lige nummer 2 i Premier League. 4 point bag United igen. Vi skal passe på, at de ikke stikker af fra os, de sataner deroppe. Men ellers... Fint nok indtil videre, altså vi får jo egentlig 5 ud af 5 sejre her. Hvis jeg ikke husker helt forkert, nej undskyld, vi får en udgave med Liverpool først. Men vi får 4 sejre, 2 simuleringer, 1 Carabao Cup kamp, og så også en fuldstændig vanvittig kamp mod Aston Villa, og så som sagt en 0-0 mod Liverpool, hvor vi nok burde have vundet også. Men ja, virkelig spændende, virkelig interessant, virkelig overordnet set, virkelig godt tilfreds med kampene i den her episode her. Men ja, det bliver altså det, som sagt, for den her episode her af Kongen af Premier League. Og jeg skal være helt ærlig, jeg kunne forestille mig, at den her episode bliver rimelig lang, og jeg har absolut ingen idé om, hvor lang den er. Altså, jeg sidder virkelig nu og tænker, jeg aner ikke, hvor meget jeg har. Så hvis den blev rigtig lang, så enten beklager jeg mig, mindre I kan lide det, så værsgo, jeg håber, I nyder det. Men ja, vi må se i hvert fald, lad mig høre, hvad I synes om længden i hvert fald. Hov, jeg kom til at ramme min mikrofon der, skide godt. Lad mig høre, hvad I synes om det i kommentarfeltet, hvis det er for langt, eller om I egentlig godt kan lide længden på det, så skal jeg lige prøve at se, hvad jeg kan gøre i fremtiden i hvert fald. Men ja, udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle smed jer sammen. Hvis I har nyt den her video, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.